Så var der sgu kamera på drengen. Kom nu lidt. Velkommen til en ny reaktionsvideo her på kanalen. I dag det skal vi simpelthen se Søndergaard. Gæt den gravid. Ja, det kan I simpelthen se her. Okay, det kan I så ikke. Jeg skal lige have... Jeg har kommet til at koble den forkerte skærm på simpelthen. Sådan der, det kan I simpelthen se her. Lad os hoppe direkte ind i videoen. Her sidder 5 personer. De hævder alle sammen at være gravid. Kom nu lidt hende i midten, hun er i hvert fald ikke gravid. Men kun en af dem snakker sandt. Hver runde skal vi eliminere en person, og hvis vi gætter rigtigt. Okay, se, der er en ny kvalitet på kameraet. Det er simpelthen fordi, at jeg har været ude og investere i et nyt kamera. Lad os lige rykke den derovre, sådan der. Jeg har været ude af 33 minutter, hold det op. Jeg har været ude og investere i et nyt kamera. Jeg vil ikke snakke lidt meget, når den er 33 minutter, så lad os bare hoppe videre i videoen. Rigtigt vinder vi. Omvendt, hvis vi gætter forkert, vinder bedrageren. Jeg har taget nogle gæster med i dag. Shaz og Mika, de har jo lige været gravid, eller Jasmin har, så altså, de burde vide det. Jeg tænkte jo, mine normale drenge, de ved jo ikke en skid om at være gravid. Overhovedet ikke. Men det gør I to jo. Jeg tror, at Shaz og Mika ved ekstremt meget om Ikke gravid, no shit. det at være gravid. En mand kan ikke være gravid, altså. Jeg kunne faktisk forestille mig, at Shaz ved lidt mere. Jeg kunne godt forestille mig, at Mika måske faktisk ikke ved så meget igen. Han virker sådan lidt diffus nogle gange. Men jeg tror, at de kommer Hvad kaldte han ham lige? til at give rigtig meget værdi i dag. Hej, jeg hedder Mika. Nogle gange. Men jeg tror, at de ved så meget igen. Han virker sådan lidt diffus nogle gange. Det fugl er et outrageous ord. Men jeg tror, at de kommer til at give rigtig meget værdi i dag. Hej, jeg hedder Mika. I kender mig alle sammen. Gift med barn. Jeg er YouTuber. Jeg er en gift mand med et barn. Så jeg har været tæt på en med gennem min graviditet, så jeg har styr på det. Gift mand med et barn? Jeg er en gift mand med et barn. Det er ikke lovligt. Så du vil sige, at han er god Mo tror lige, at han er sjov her bagved. til... Ja, men han har ikke været gravid jo. Nej, Så vi har ikke været gravid. Jeg har næsten været gravid. Jeg har været det hele igennem. Okay, dejligt. Mit navn er Lyden er umenneskelig høj. Skru lige lidt ned her. Jasmin, og jeg har den mest fulgte hund på Instagram i Danmark. Jeg er jo Ingen spurt. Altså, kæmpe ekspert på graviditetsområdet. Jeg har selv været det i 9 måneder og 13 dage, så jeg har været igennem en del, og jeg ved præcis, hvad jeg skal spørge de her kvinder om i dag. Så lad os byde de gravide kvinder velkommen. Hold da op, der er lidt forskel på pauserne, hva'? hvorfor outrageous er hende i midten, hun kommer? Jeg tror ikke, hun er gravid. Der er forskel på mauserne, ja, det er der faktisk. Altså når alle de gravide kvinder kommer ind, der må man jo sige, der er forskel på de forskellige maver, og jeg ved, at ude backstage er der blevet givet alle mulige former for snyd, man kan lave. Så man kan altså ikke helt stole på deres bums. Og det der er, vi ved jo ikke, hvor lang tid sådan, de er inde. Er det ikke det, det hedder? Jo. Nej, det hedder hende. Henne. Hvor lang tid de er henne? Det bliver forfærdeligt for mig, det her. Ja. Jamen, første... Så gør Sofie... Ja, okay, det lyder for mærkeligt, hvis jeg siger det. Jeg er virkelig bange lige nu. Outrageous at sige det. Rigtig crazy. De kigger sådan meget... Jeg føler, at I kigger virkelig seriøst på os. Okay, jamen første runde, der tænker vi egentlig bare, at vi gerne vil høre hele historien. Jeg hedder Julie. Ja. Ja, det var faktisk mig og min kæreste. Turn off Julie. Det var ikke rigtig planlagt, så det skete bare. Ja. Okay. Eller... Det skete simpelthen bare, I glemte simpelthen bare beskyttelse. Det kan jo ske. Det ved jeg ikke. Er du glad for det? Ja, jeg er glad for det. Fedt. Det ved jeg ikke engang, man må spørge om. Jo, det må man da gerne. Altså, det vil være sygt. Jeg er mega bange for at spørge om et eller andet totalt forkert i den her video. Du kan spørge om alt. Okay. Du kan spørge om alt. Hvor langt er du henne? Jeg er 3 måneder henne. 3 måneder. 3 måneder henne. Okay. 3 måneder, og så... Det er svært. Ja, det er hurtigt svært. Ja, hurtigt svar. Jeg flyttede til Danmark 3 år siden. Jeg flyttede til Danmark 3 år siden. Kan du sige for 3 år siden? Ej, okay. Nu skal jeg ikke... Nu skal jeg ikke begynde på noget. Det her, det var bare en joke. Roligt derude. Fordi jeg har arbejdet som læge i Tyskland, og så har jeg hørt mange gode ting om at være i Danmark.
Og så er jeg flyttet Har du hørt mange gode ting? single, og så nyt job, og ja, altså slet ikke regnet med, at jeg skulle blive mor. Okay. Det har jeg ikke sådan rigtig tænkt over. Du bist sehr gut für die... Jeg er ikke racist, når jeg siger, at hun ikke kan snakke dansk. Mika sidder legit og snakker tysk til hende. Mika, for helvede. Altså. Danish. Tak. Danish language. Du det ikke gætte tyskeren. Ich heiße Mika, ich bin... Ich heiße Mika, er outrageous. 28 Jahre alt, ich wohne in Dänemark. Jeg føler, at den her lampe bliver alt for hvid. Lad os lige gøre den lidt gulere. Sådan der. Und ich möchte gerne eine große Currywurst. Det er sådan en pølse. Det er forkert. Han kunne selv høre det. Ej, jeg elsker, når man siger noget forkert, og man selv kan høre det. Det er mad. Men nu Mika elsker pølse. Vi har hørt det først her. har jeg også været her. Det skriver jeg sgu i kommentaren. Mika elsker pølse. Det er crazy. Så et par smileys. Ja, stop med de emotes. Mika, gå lige ind og like min kommentar her, så jeg kan få mange likes. Det var det, han sagde. I don't know. Det er en rigtig Søndergaard kommentar. Når jeg bliver exposed her. Jeg er ikke engang sub til hans kanal. Well, det er nu. 3 år så. 3 år? Ja, det tænker jeg, det må man nok. Und warum... Hold nu kæft med dit tysk, Mika. Der er du? Jeg er i uge 17, og jeg er læge, så det er mega spændende. Jeg er fucking forskrækket og mega bange. Man må ikke bande. Okay. Jeg er lidt sådan mixed. Altså fordi jeg kommer fra sådan en tid, hvor jeg tænkte sådan, jeg vil aldrig nogensinde blive mor. I Tyskland er man slet ikke, Outrageous. som man er i Danmark. Altså man har ikke så meget børn. Altså der er rigtig mange af mine veninder, der går uden og beslutter sig imod det. Og det var også mig, men jeg synes, det er vanvittigt, hvor hurtigt det så gik, at man skifter. Og så, Okay. jeg glæder mig, men jeg er også mega bange. Det er sygt, hvis hun lyver lige nu. Ja. Altså, er det ikke rigtigt? Jeg føler, det hele er for specifikt. Ja, ikke? Ja, ikke? Altså, Men sådan, Ja. Men du var single, da du flyttede til Danmark? Ja, altså vi mødte... Grunden til, at jeg kigger mig herover, det er fordi, jeg har Streamlabs herovre, og så jeg kigger sådan lidt om det hele. Okay, man kan bare ikke se hende deres ansigt. Ja, det er fint nok. på arbejde, Lasse. Okay, ja, så du har en partner nu? Skud til Lasse. Ja, okay, fedt. Skud til Lasse. Og du er uge 17. Turn up, Lasse. God mand. Men I er glade for det? Ja, det håber jeg. Håber jeg er outrageous. Man kan heller ikke se Mikas ansigt, man. Hvad fanden sker der? Må man sige det? Jo, Ja, jeg det må du. Her. Det er Mika. Han har hue på i dag. Han er skaldet. Gerne, altså, dit barn kommer til at se det her og tænke, okay. Jamen, det er klart, det er jo både uhyggeligt. Imagine, at de siger, at de ikke er glade for det, og deres barn kommer til at se det. Men også spændende, måske. Jeg hedder Gunilla. Gunilla. Hvad fanden? Og jeg er alderspræsidenten her. Jeg er faktisk 47. Du er ikke gravid. Stop det selv. Det er mit 3. barn. Nej, det er jeg ikke. Og historien er faktisk lidt sjov. Jeg har været sammen med en kæreste i 20 år. Jeg troede faktisk, jeg gik i overgangsalderen. Men så var jeg faktisk Men det gjorde du også. Du er ikke gravid. gravid. Okay. Okay, og du er jo... Og det er vildt, det her. Og hun er jo langt Vi henne. kan godt se, der er en mave. Ja, men jeg er andet trimester, slutningen. Og det er jo fordi, at jeg er 30 gang. Så maven vokser meget hurtigere.
Okay. Det er faktisk rigtigt. Det er en ting, eller Det hvad? er en ting, ja. Mm. Okay, så Jeg tror, hun har 3 børn, men jeg tror ikke, hun er gravid nu. altså, vi kan jo, nu ved jeg jo heller ikke, det kan jo også godt være, hun har været gravid før, og ved en masse om at være Ja, ja. gravid. Lige præcis. Det er også det, jeg tænkte. Ja, bestemt. Det kan jo godt være, at hun har 2 børn, og Præcis. slet ikke har en tredje på vej, men Præcis. så ved hun bare lige præcis, hvad hun skal sige til at have en tredje. Lige præcis, Mika. Sådan. Det er sådan, det skal lyde fra en rigtig mand. Ja, fordi hun har den erfaring, ikke? Men Nu gør jeg simpelthen Mika mindre. Det bliver jeg træt af at kigge på. Sådan der. hun ved meget. Hun ved meget. Og er det rigtigt, at lad os sige, at du hypotetisk set skulle have til barn? Kommer det til at ske? Det kommer til at ske. De har announced det. Jasmin og Mika, de skal være forældre igen. Det går. Gæt den gravide. Gæt den. Det er mig, der Auto-ages. Nej. Men så ens vil mave den gror vokse hurtigere. Okay, så gror den hurtigere. Det vokser mig bedre ord, ja. Okay. Så gror den hurtigere. Auto-ages at sige. Hvad sagde jeg? Det er sådan en gror. Med al respekt, altså. Den gror. Det var mig. Når man gror et barn. Ja, okay. Nå, jamen tilbage. Sorry. Ja. Vi gror et barn. Jeg har en på 16, går på efterskolen, det er min ældste søn, og så har jeg en på 9. Og så har du sikkert også en på 13. Hvordan reagerede din mand, da du var gravid for 3. gang? Jamen altså, han har faktisk hele tiden gerne vil have en 3'er. Og for nogle år siden, så var jeg på Eller også så har du kun de 2. hospitalet noget andet med underlivet, og der sagde de faktisk, at jeg havde masser af æg og det hele, det var bare perfekt. Og der var julelys i øjnene, og så sagde jeg faktisk til ham dengang, det kan du glemme. Nej, det er for sygt, hvis hun lyver. Yes, ja. Det er for sygt, hvis hun lyver. Ej, okay, det No shit, hun lyver, altså. Det er det, jeg sagde. Jeg sagde til, at det er sværere, end man tror. desværre. Okay. 47, sagde du. Ja. Bro, man kan se, det ikke er en rigtig mave, det der. Okay, men må jeg bare lige spørge om noget? Det er ikke, fordi det skal lyde sådan forkert, eller? At 47, det er sådan sent at få et barn, ikke? Altså, jeg vil jo sige det, men jeg har altså nogen på mit arbejde, de er 34 med deres første barn. Samfundet forandrer sig jo sådan set også. Det er rigtigt. Er der også børn? Jeg vil sige, min mor var rimelig gammel, da hun fik mig. Hvor gammel? Altså 70? Nej. Auto-ages at sige 70. Rolig. Det er oppe i 40'erne, Ja. Men man kan sagtens. så man kan godt. Man kan sagtens. Se hendes mave, ikke? Det er det, altså. Altså, den er popping. Og må jeg lige sige, hvor holder du dig godt? Tak. Hvad fætter du for, Mika? Prøver du på noget? Jeg er virkelig glad for. Ja, hej. Hej. Jeg hedder Eva. Og jeg er ikke gravid. Altså min historie, det er sådan Du er ikke gravid. lidt, det er også Umuligt. min tredje, og jeg er sådan ret nervøs for det. Jeg vil ikke have min tredje, eller min æggestok, jeg vil gerne, men Imagine er hendes... Hvis det er hende, der er gravid, imagine at barnet ser den her video og ser, at hun vil ikke have barnet. den her vil ikke, og min økonomi vil det egentlig heller ikke, men jeg har 2 i forvejen, som sagt, på 10 og 7, og det er med min nuværende kæreste, som selv er lidt oppe i årene. Jeg er 39, og han er 50. 11 år. Og har allerede 2 sådan nogenlunde voksne børn. Det var lidt et uheld. Ja. Så du har en på 10, 7 og så tredje på vej. Ja. Og du er ikke særlig langt. Nej, jeg er cirka 4 måneder henne. Vi har Nej, du er ikke 4 måneder hen. Umuligt. Det tror jeg ikke på. en scanning i næste uge, så 19 uger. Nej, det er ikke en særlig growing Jeg synes, det mave. er svært, når det bliver så specifikt. Det synes jeg Jeg har en skat. Det var også det, jeg tænkte, Emil. Nej, hvad Emil? Mika, det var også det, jeg tænkte. scanning i næste uge, så Nej, Jasmin for helvede, ikke Mika. Jasmin, det var også det, jeg tænkte, at hendes mave, den er ikke så stor i forhold til, at hun er 4 måneder henne. Det er også lidt noget, hvis det var, altså sådan, hun er jo tydeligvis ikke sådan en kæmpe mave. Nej, det er det. Så hvis hun ville lyve, så ville hun sige, og jeg er lige blevet det. Giver det mening? Ja, det er true. Ja, Så hvorfor snakker hun sandt-agtigt? ja, Giver det mening? ja. Eller hvad? Er det ikke mærkeligt, at man sådan, altså hvis du endelig lyver, hvorfor laver du så en dårlig løgn? Giver det Præcis. mening? Ja, 100%. Ja. Jeg føler også, 4 måneder hen, så Præcis. når man tænker sådan, Ja. det er måske også rigtigt, den vokser ikke, det er lige før, den vokser meget. ja. Okay, shit. Ja, jeg hedder Katrine, og jeg er 34 år. Hej Katrine. Hej. Ej, ikke tid. Jeg 2 sekunder. Så kom der belysning på drengen, var rigtig god. Rigtig god belysning.
ja, men da mit andet barn har et på næsten 4 år, og er i slutningen af 3. trimester. Og det er det med din mand? Det er med min mand, ja. Som hedder? Michael. Okay. Dejligt. Hvor gammel er han? Han er 31. 31? Træk hun på det? Det er også svært at finde ud af. Hvor gammel er Chad? Hun er 31. 24. 24. 31, og så er 4. Vi gider ikke så reklamer, eller vi gider i hvert fald ikke høre dem. Sådan lidt en kortere historie, men på mange hviler også meget i sig selv. Meget. Giver det mening? Ja. Det er også svært, når det bare bliver kort og sådan faktuelt. Sådan, jamen ja, det. Ja, kan vi høre, hvad hedder din... Du havde et andet barn. Hvad hedder? Han hedder Falke. Falke? Og har I snakket om navn til den nye? Og I ved kønnet? Ja, det ved jeg også. Må vi høre? Det er en dreng. En dreng? Og hvad skal han måske hedde? Han skal hedde Lauke. Og Falke og Lauke. Det er sødt. Men du er slutningen af 3. semester? Altså, vil du hvilken uge? 38. Okay, så det kan ske snart. Okay, så er hun faktisk inden for, altså, at hun godt kunne føde nu. Det kan være, at den her video lige tager et turn på et eller andet tidspunkt. Nej, det må du meget gerne gøre, så vil de her views bare sige. Nej, autorities. Jeg håber, at en kvinde føder midt i en video. Hvad nu går midt under optagelse? Ja. Jamen, så har vi fået en introduktion til alle, og vi er faktisk færdige med første runde, så det betyder, at vi faktisk allerede skal stemme en ud. Allerede? Allerede. Vi må ikke spørge mere? Nej, vi skal stemme en ud. Ja, vi skal stemme en ud nu. Okay. Ej, jeg synes, det er så sødt. Det var Julie, Sofie, Gunilla, Katrine og... Ida. Altså normalt, når vi laver de her videoer, så kalder jeg jo bare 1, 2, 3, 4, 5. Nogle vil måske kalde mig et ondt menneske, men Mika, han er jo også en kristen søn. Og jeg vil gerne lægge ud, hvis det er. Og guide jer. Du har prøvet det her en del. Jeg har prøvet det en del, og vinder ikke så meget, men prøv at stole på mig her. Jeg vil sige, jeg går ud fra, hvem der sådan hviler mig i sig selv, når de snakker. Jeg har en god historie, og sådan, jeg kan bare se det for mig. Du er en mor. Jeg skal kramme dig, ikke? Det er også lidt hårdt at være sådan, du er ikke en mor, ikke? Jo, det er faktisk, det er måske rigtigt. Tænk, hvis jeg smider mor ned. Ej, prøv her. Okay, nej, sorry, jeg ved det ikke, men jeg tror ikke, at nummer 1 er mor. Jeg tror, at du kigger mig dybt ind i øjnene lige nu, og du lyver over for mig. Siger ikke et ord. Hun har stoneface på. Crazy. Nej, tænk, hvis hun er gravid. Ja, det er også det. Men det er rigtigt, hvad du siger i forhold til det der med, hvor meget man... Altså, jeg føler, det er meget sådan lidt anspændt. Men det kan også bare være første gang, man er på kamera, ikke? Hvis jeg skulle vælge en, jeg tror det er, jeg tror det er den sidste. Hende her. Lige ved mit cam. Hende lige der. Lige over mig. Hende lige der. Jeg tror det er hende, der er gravid. Altså hvis alle de andre er skuespillere, skal vi også lige huske på, ikke? Man kan også sige, at hun var rigtig kort og sådan bla. Og de andre, de havde de der historier med sådan, jamen det var egentlig ikke planlagt, men jeg er her, og her skal jeg scanning næste uge, og sådan. Vi tager etteren, ikke? Vi tager etteren. Vi smider etteren ud. Hvor gammel? Jeg må ikke. Nej, du må stemme stemme for. Det ved jeg ikke, men vi stemmer nummer 1 ud. Okay, vi stemmer nummer 1. Tak for det. Ja, tak for det. Tak fordi du kom. Velbekomme. Vi er ked af, hvis du havde runde 2. Jeg tænkte, at man kunne høre dem måske lidt om de fordele og ulemper, der er ved at være gravid. Jeg tror ikke, det er hende og Gunilla umuligt. Smart. Jeg tror måske, jeg er for tysk, fordi jeg tænker først og fremmest på ulemper. Ja. Jeg får halsbrændte kaffe. Jeg bliver pissesur. I live on coffee. Og jeg får det bare dårligt efter en. Snak dansk, mand! Jeg vil gerne sige meget undskyld til alle, der er med. Når hun ikke snakker dansk med mig. Hun vælger simpelthen at snakke engelsk. Det må jeg meget undskylde. Ej, du skal virkelig også til at styre mig. Kop, og så får man også det der med, du må ikke drikke kaffe. Jeg har læst på nettet, men må godt. Men det får jeg halsbrand af. Og også tomater. Tomater? Ja, altså det der med sådan halsbrand. Jeg skulle lige lære ordet. Fordi på tysk er det bare sodbrænde, men jeg kan ikke sige sodbrænde. Så ikke nogen, der forstår. Jeg bliver simpelthen nødt til at lige hurtigt pause her. Ja. Jeg er ikke læge, det er du. Men jeg bliver simpelthen nødt til at vide, hvordan kan man få halsbrand af tomater? Der sker en masse med indenvoldene og maven, der bliver sådan, og bækkenet og det hele. Der er ting, der bliver skubbet ud, der er ting, der bliver skubbet op,
og du får nemmere mavesyre op. Ja, det er rigtigt. Din reflux kan også blive påvirket i det. Jeg troede ikke, det var nu, jo. Altså, jeg troede, når man bliver større, kommer det. Men altså, det var sådan en ulempe, som kom lidt for hurtigt. Men man kan faktisk godt have det i første trimester. Halsbrand, det havde jeg også i første. Det er det, jeg synes virkelig, det er så troværdigt, det der. Fordi Jasmin... Enten den sidste, eller hende der, tror jeg. Du snakker rigtig meget om halsbrand. Ja. Så det er enten har hun virkelig forberedt sig. Ja. Men hvis man googler sådan, symptomer ved graviditet, så tror jeg også, at halsbrand vil komme op som en af de første. Og jeg har også læst det. Lad os lige prøve. Symptomer ved graviditet. Okay. Halsbrand, nej, den var der så ikke. Nå. Ja. Den var der så ikke, Jasmin. Ja, du har ikke været gravid, Jasmin. Det er virkelig outrageous at sige, at Jasmin ikke har været gravid, når hun har et barn. Lad os komme videre. 7 år, så hun har også læst det. Det var faktisk så hun ved, Så det er faktisk snyd. Men hvad med fordelene? Altså er der sådan... Jeg føler lidt glow. Glow? Ja. Ej, hvor er det rigtigt det der. Det er simpelthen... Ja, det er også de ting, du snakker om, da du var gravid. Ja, men jeg synes også, det ser glowing ud. Tak. Meget glowing hud. Ja, og også meget smil og altså Jeg vil bare lige spørge, er der noget, du craver, når du virkelig har lyst til? Ved du, hvorfor jeg er så glad for? I Tyskland har vi fået vegansk Nutella, og min mor har sendt det til mig. Okay. Vegansk? Og Rasmus han sidder bare og tænker, what the fuck? Vegansk Nutella? Ja, okay. Det er meget specielt. Lad os komme videre. Jeg har det faktisk okay. Nogle gange har jeg morgenkvalme, men så spiser jeg en banan. Så hjælper det faktisk lidt. Jeg craver ikke rigtig noget, men jeg kan huske for de andre graviditeter, så kom den faktisk efterfølgende. Og det var flødeskumskager. Og det er ikke skide godt, fordi det er, man skal tabe sig. Ja. Men ja, så jeg har ikke noget. Søvnen, den er forfærdelig. Altså man ligger i helvede til om natten. Er din baby meget levende, sådan sparker? Og... Altså, jeg synes ikke om natten. Det er bare maven, der er. Så er det ikke nemmere, hvis vi sætter en cam herned. Tror jeg faktisk, det er. I vejen af helvede til. Ja, må jeg lige spørge, hvilken side er smartest at ligge på, når man sover som gravid? Ja, der er faktisk noget med... Må man ligge på maven? Nej, man må ikke. Er han helt væk? Skal du ikke ligge på maven? Skal ikke kvæle? Hvordan vil du gøre det? Det ved jeg sgu da ikke. Ej, man ligger på siden, ja. Eller... Og ryggen tror jeg ikke, du kan. Man kan ligge på siden af ryggen, men ryggen kan du ikke ligge så lang tid. Nej, det er det. Cravings kan jeg starte med. Jeg har sådan meget, jeg har virkelig meget lyst til. Det er rigtig dumt på den her årstid, men sådan var det også med mine andre børn, der var gravide. Nej, jeg slikker mig ikke om læben, fordi jeg synes, hun er lækker. Det er fordi, jeg har fucking tørre læber, mand. Det er fucking irriterende. Det var jordbær, altså. Så jeg har jordbær på køl derhjemme, dyre jordbær, fordi det er jo ikke rigtig årstiden for det. Og så citrus, altså frugter. Jeg har craver efter appelsin og appelsinjuice. Ej, for helvede. Den eneste, jeg ikke tror nu, det er hende der, jeg altid har sagt. Men nu tror jeg også, de andre 3. Ej, jeg ved ikke, hvem. Og sådan noget. Det må jeg være ærlig en Ramine. Nu ved jeg ikke, hvem der er gravid. Men der kommer sådan en bismag. Det smager ikke rigtigt. Så jeg får det faktisk lidt sådan bagefter. Okay. Og så kan jeg slet ikke klare lugten af altså folk, der steger løg eller hvidløg eller et. Det kan jeg får det så skidt. Det var mig, da jeg var gravid, ja. Eva rammer spot on. Det er totalt mine cravings, hun har fat i der. Alle de der appelsinjuice ting og sådan noget. Det er seriøst mig som gravid. Vi skal hele tiden have i mente, at der er jo mange af dem, der siger, at de har været gravid før. Ja. Så det kan også godt være, at de bare siger cravings for deres gamle børn, eller hvad man nu siger. Men jeg må bare lige sige noget af det der med store fede jordbær og sådan noget, citrus-ting. Store fede, det sagde hun ikke. Jo, du sagde... Store fede jordbær. Store fede jordbær. Sagde jeg store fede? Nej, det gjorde hun ikke. Hun sagde jordbær, men yes, vi forstår. Store fede jordbær.
Det der med jordbær og citrus. Ja. Appelsinjuice. Det har du også. Ja, og hun cravede sindssygt meget appelsinjuice. Ja. Okay. Jamen, jeg tror, jeg vil også starte med ulemper og sige, at det er lidt det samme med halsbranden, at det er den største ulempe og reflux. Så det gør faktisk også, at jeg har ikke nogen cravings, men jeg spiser bare ud fra alt det, der ikke kan komme op igen. Så det er meget mælk og mandler og basiske ting, og ikke noget syrlige produkter. Så du drikker ikke juice og sådan noget? Det kan jeg godt gøre, men det får sådan et bagslag efterfølgende. Den største fordel er kærligheden, og at det er sådan meget ønsket barn. Det var sådan lidt det, at jeg tænkte, at man ville svare, ikke? Sådan, jeg elsker bare mit barn. Jeg ved ikke, altså er det Jo. Altså, sådan, det er jo fordelen. det er den eneste fordel. Ja, okay. Er det ikke? Jo, men det er jo den største ting ved graviditeten, det er jo, at man har et barn, livet, man kan ikke vente til at møde sit barn, ikke? Men man skal også lige huske på, at nogle af de andre har måske også, det har måske ikke været helt planlagt. Ja. Så man er måske lidt mixed. Og til sådan, og til sidst vender man sig også lidt til det. Sådan, nu har jeg faktisk et. Hvor mange måneder er der for... Var det ikke i april eller sådan noget? Var det i april? Så det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9. Okay! Jeg vil faktisk sige, når jeg møder Hugo for første gang. Ej okay, jeg skal ikke få det til at lyde sådan, men når jeg møder Hugo for første gang, det er som om jeg lige har været gravid, jeg skal møde. Ej okay, nej, jeg snakker ikke videre. Okay, ja, det her, det er meget svært, meget svært, end jeg tror det var. Ja, de er alle fire meget skarpe. Jeg tror altså heller ikke, at folk, der sidder og ser med ud lige nu, ved, hvem det er. Det kan jeg simpelthen ikke tro. Nej, jeg står imellem de tre der. Hvad folk gør. Nej. Vi skal til at stemme nu igen. Nej, altså ærligt, det her, at vi kan ryge. Ja. Det her med... Stem hende derude. Hende der. Jeg kan smide en ud, der ikke er gravid. Jeg synes, Mika, du skal starte med at stemme. Det synes jeg skulle, og du skal komme med en kort begrundelse. Jeg har ro på. Jeg ved godt, hvem jeg vil stemme ud. Jeg vil gerne stemme nummer... Oh my fucking god, jeg hader reklamer. Nummer 2. 2 ud. Yeah, sådan Mika. Nej. Hårdt. Det er bare det. Det synes jeg... Ej, du bliver nødt til at sige, hvorfor. Det overbevis også. Yeah. Altså, jeg har ikke lyst til at stemme nummer 2. Så hvorfor tror du det? Nej. Din mave er for stor. Maven er for stor, siger du? Ja, du havde ikke været... Nej. Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Det er bare den, jeg føler for. Det er den, jeg... Mave er for stor er crazy at sige. Føler ikke er troværdig nok. Hallo? Ja, okay. Wow. Ej, du tænker ikke nummer 2? Jeg tænker ikke rigtig nummer 2, nej. Altså, jeg synes fandme også, det er svært. Ej, jeg gider ikke at stemme den gravid ud nu, hvis jeg stemmer gravid ud. Jeg tror sgu... Ej, nej. Jeg tror sgu ikke, at nummer 1 her er gravid. Jeg stemmer hende ud. Er det rigtigt? Ja. Er det for... Rigtig crazy. Lige bliver så specifikt og bare kan plante. Jeg tror, hun er lægegravid, fordi hun ved meget om at være gravid. Okay, ja. Men prøv at se, hvis hun lyver om det hele ting, hvis hun er skuespiller, og hun bare ikke engang er læge. Ja, det tror jeg, hun er. Tænk, hvis hun ikke engang er fra Tyskland, og hun laver en accent. Ej, rolig. Ej, okay, Mika. Okay, jeg stemmer nummer 1. Altså... Rigtig crazy, at det bliver afsløret før, at hun overhovedet sagt det. Hvem er Jasmine, hun kommer til at stemme på? På Roløje hernede. Og hun laver en accent. Ej, rolig. Nu. Okay, jeg stemmer nummer 1. Altså, jeg er også imellem 1 og 2. Ja. Det kan jeg lige så godt sige. Ja. Okay, jeg går med min mavefornemmelse. Og jeg siger 2. Gunilla, desværre. Ja, desværre. Tak for det. Og vi skal da hellere lykke med fødslen. Ja, det er jo snart. Nej. Jamen, runde 3. Runde 3. Vi har 3 tilbage nu. 3 tilbage. Vi begynder at indsnævre feltet. Jeg har et spørgsmål, hvis der. Fik vi det lige lidt før, men hvad jeg tænker at kalde barnet? Jeg føler, det er noget, man tit diskuterer sådan, det er manden eller kvinden, der havde det final say, og du ved sådan. Hvem var det egentlig hos jer? Vi var selvfølgelig enige, fordi vi elsker hinanden. Altså, vi elsker jo hinanden til skyerne og tilbage, og vi var jo bare enige fra start af, og sådan, vi ville begge to have et barn, vi prøvede begge to. Mika så er ro på. Jeg vil sige, måske var det lidt mig, der endte med at hælde til at tage beslutningen. Ja. Om at få et barn? Nej. Navngive barn? Nej, mere navngive. Altså Elina.
Altså, du var lige i tvivl. Men må jeg bare lige sige, at det var mig, der foreslog navnet Elina? Nej, det siger du hele tiden. Ja, det har jeg altid sagt, fordi... Og så når han sidder lige imellem sig beskyldninger fra begge sider. Nej, det er ikke os, der skal svare for helvede. Vi ved godt, at du har været gravid. Ja. Og vi ved godt, at du har været... er far. Ja. Men det er jeg ligeglad med. Hvorfor? Fordi jeg vil høre... Hvad skal dit barn hedde? Hvad skal dit barn hedde? Jeg ser det ikke på kamera. Du ser det ikke på kamera? Nej, fordi jeg har ikke snakket med min familie om det. Okay, så er det bibisud, eller hvad? Det er hvad? Det er bibisud, eller tør du sige det til ham? Bibisud? Bibe. Vi kan bibe. Bibe? Ja. Nå, okay. Like you said, and it's a beep. Vi kan begge to godt lide navne med E. Hvis det bliver en dreng, så... Elias! Kom nu lidt! Bliver det tror jeg. Og hvis det bliver en pige... Jeg håber, det bliver en dreng. Men anyways. Hvis det bliver en pige... Elias Webs siger tak. Fede navn, som vi selvfølgelig ikke kan sige højt, fordi vi hele tiden skal bibe lige nu. Men ja. Nu har jeg jo en scanning i næste uge, hvor vi ser, om det bliver en... Jeg håber forhåbentlig kan se, om det bliver en dreng eller en pige. Altså, jeg har tænkt lidt på, det har jeg gjort også ved mine andre fødsler. Men det var så 2 piger, men der havde tænkt, hvis det blev en dreng, så havde jeg overvejet navnet Tjalfe. Det synes jeg. Tjalfe. Det er rigtig sødt. Og min kæreste, han er... Det minder mig faktisk om ham har vendt. Det om ham har Tjelle. Ham er Tjelle. Det ser bare meget forkert ud. Ham der er Tjelle, ja tak. Ret meget med på den. Han kan godt lide de der også nordiske navne. Vi kan begge to godt lide Valhalla. Og hvis det er en pige, så... Altså, der er bare så mange navne, vi godt kunne tænke os. Altså, han har allerede en datter, der hedder Ronja, så det kunne vi ikke rigtig. Ronja Røverdal. Men så har vi tænkt Røskva. Så har vi det sådan et chat. Røskva. Røskva. Der er nogen, der går uden for mit værelse. Røskva, ja. Røskva? Ja, så det er virkelig de der 2 fra Valhalla. Ja, det er meget den ting. Ja, lidt. 2 og 8, en gud, ja. Nej, jeg ved ikke om det er det, de hedder. Jamen, det er... Jeg er kristen, amen. Det er lige også. Min kæreste, han er meget sådan med nordiske guder og har også... Okay, Thor. Nå, ja, Thor, det er sådan... det er ikke kedeligt, men det... Ja, det er der mange, der hedder. Han hedder Dennis. Dennis. Nå, han hedder Dennis. Jeg tror, han... Dennis. Og det gør min pigers far faktisk også, så vi kalder ham noget andet, men... Okay, fedt. Ej, jeg må sige, det er simpelthen for sygt, hvis hun lyver. Ja, det... Også den der kærlighed, hun sidder og snakker om navne. Kan du høre mig? Altså, det er sådan... de kan godt lide Tjalfe. Ikke du ved sådan... Tænk, hvis man sidder bare sådan og bullshitter lige nu. Ja, det er rigtigt. Og det skal også lige nævnes, at off-cam, så fik hun altså også lige et glas vand. Ja. Der blev spurgt, er der nogen, der har brug for noget? Hun sagde et glas vand. Man er bare tørstig, når man det kan også godt være, at hun er skideklog. Og ved, at du ved det. Det er det, jeg sagde. Altså, når jeg beder om et glas vand for at virke mere gravid. Du er slet ikke tørstig. Du har ikke engang drukket noget af glasset. Nej, vi kan ro på. Okay. Vi tænker, at man skulle Lauke. Nå, ja, Lauke. Det er rigtigt. Hun sagde det. Lauke, det er rigtigt. Og Falke, mener jeg. Og det var egentlig mest... Altså, vores første hedder Falke, og ja. Det var svært at finde noget, der passede til Falke. Så den første var meget nem at finde, og nummer 2 der var svær at komme frem til. Men... Stopper I her, eller vil I have flere børn? Vi stopper her. I stopper her? I skal ikke lige prøve en pige? Eva, terminsdato? Den 21. maj. Okay. Nej, no. Meget hurtigt. Meget smart. Godt spørgsmål, Ja. Det virker. Og sidder I andre ting på terminsdato nu? Efter juli. 7. januar. 7. januar. Det kan alle sammen godt passe jo. 7. januar. Og de sagde jo også, at hun godt kunne føde nu i studiet. Det er altså gravid! I er snytter! Der er nogen, der snytter til. Det er helt sindssygt, det her. Okay, vent lige. Lad mig lige hurtigt tænke. Okay. Fuck, en fed jakke af Ralle her. Han er på et. Nu tænker jeg bare. Ja. Outrageous, så kalder ham Ralle. Højt, ikke? Ralle-fyren.
Da min mor var gravid med mig, har jeg ikke haft sådan nogle ting, som kun jeg gjorde. Giver det mening? Så du ved, jeg kunne godt lide at sparke meget, eller whatever, eller sådan, du ved... Ligesom Elena, vi kaldte hende sådan en gymnastikpige, før hun kom ud, fordi hun var så livlig. Ja. Sådan virkelig sparkede meget. Hun sagde basically, det er et dårligt spørgsmål. Ja. Er der noget andet, vi kunne spørge om? Nej, men det var nej, men jeg lytter. Ja, jeg er enig. Det er et dårligt spørgsmål. Men det er jo heller ikke mig, der skal lave den her video, altså. Jeg er jo lort til det. Katrine, hvordan fandt du ud af, at du var gravid? Jamen, ved at tage en test. Var du meget chokeret? Kan vi gøre det lidt mere romantisk sådan? Jamen, det vi har prøvet længe, så det var meget planlagt. Så har du taget, hvor mange tests havde du taget? Mange. Rigtig mange. Okay. Ja. Må jeg spørge, hvis det ikke er for uhøfligt, hvor lang tid I prøvede? 2 år. Gætter jeg på. 1,5-2 år. Jeg fik rigtigt. Jeg har så ikke set den her video før. Okay. Det er også lang tid. Så du er glad? Ja. Du er rigtig glad? Det er godt. Hvis du altså er gravid. Hvis du altså er gravid, det er rigtig vigtigt. Hvor lang tid var der imellem de 2 børn, I så får? 4 år. Så I begyndte at prøve 2 år efter? Nej. Det er her, den gravide ryger. Det kan jeg mærke. Det er her, den gravide ryger. Jeg synes faktisk, at Mika starter. Jamen, der vil jeg gerne sige, at jeg lander på nummer 1. Jeg tror også, det er fordi, du stemte på hende før. Ja. Men du er virkelig dygtig. Men I to, I er sådan skudsikre lige nu, føler jeg. Bum, bum, bum. I er der bare. I er jo begge 2 gravide. Men det er du ikke. Outrageous og knipse hende ud. Jeg sagde knipse. Så jeg tror ikke på Sofie her. Og det kan godt være, at jeg er lidt kontant, og jeg er lidt sådan der. Men altså, prøv at Jasmin og Sønder, de er også lidt for søde lige nu, ikke? Jeg bliver simpelthen også nødt til at stemme nummer 1 ud. Jeg kan ikke. Og 7. Jeg ved ikke hvorfor. Den er der ikke lige for mig. Det er den ikke. Ja, den stod også mellem jer 2 før, så jeg bliver også nødt til at stemme nummer 1, desværre. Tak for nummer 1. Ja. Finalerunden. Der Finalen. sidder altså 2 gravide kvinder foran os. De stråler af glæde. Og I ser knaldgodt ud. I ser knaldgodt ud. Altså, det barn, der snart kommer, det kommer jo til at få så meget kærlighed. Håber jeg, i hvert fald. Så vi synes faktisk, det kunne være sjovt i den her finalrunde, at vi lige gav jer 2 minutters tid til at skrive et digt og læse det højt til jeres fremtidige barn. Og det bliver smilet sådan. Jeg elsker. Hvor de smiler begge 2. Ja, der er gået 2 minutter nu. Eva, skal vi ikke bare starte med dig? Mit kære barn, du bliver det smukkeste kæreste, vi har. Jeg ønsker, at vores kærlighed og varme smitter af på dig. Du bliver favnet, føler du bliver favnet. Vi er her med åbne arme. Vi elsker dig, og alle dine søskende glæder sig. Nå. Og alle dine søskende glæder sig. Elsker dig. Elsker dig. Nej, glæder sig. Glæder sig? Vi elsker dig. Nå, vi elsker dig. Whatever. Det er begge 2 sødt. Og sødt det der med, at vi er der med åbne arme. Hun sagde sgu da, og alle dine søskende glæder sig. Glæder sig. Ja. Whatever. Det er begge 2 sødt. Og sødt det der med, at vi er der med åbne arme. Ja. Den der unconditional love. Ja. Forældre. Ja, præcis. Ja. Tak. Kære Lauke, jeg glæder mig til, at du lander hos mig. Jeg og din far vil altid være hos dig. Hele dit liv vil du være sikker og tryg. Vi vil støtte og udfordre dig og have din ryg. Jeg ser frem til at se, hvem du er, og glæder mig til, hvordan du verden ser. Wow. Jeg tror, det er hende, der er gravid. De er begge 2 gode. Jeg kan ikke. Men hvis du, lad os sige, at du skulle have lavet et digt. Hvad tror du ville komme ind på? Jamen, altså mange af de ting, det du kommer ind på. Det er bare sådan, vi har dig. Ja, vi har dig, vi elsker dig, vi glæder os. Vi har det, bror. Glæder mig til at se det. Ja. Vi har dig, bror. I crazy. Bror, vi har dig, bror. Jeg kommer til at udfordre dig med et stykke der. Ja, jamen altså, wow. Ej, begge var virkelig gode. Altså virkelig sødt, at det starter med kære Lauke, sådan allerede personligt, før man har set barnet. Men begge er også forældre.
Så de kan jo også bare tænke på deres barn nu, ikke? Ja. Men altså, hvad fanden? Altså, hvis vi kigger lidt på maverne her. Det føles lidt mærkeligt at gøre det. Ja, sorry, undskyld. Ja. Men Skal vi rejse os? Skal de rejse sig op? Ja. Og de vise maven? ja, men er det ikke dumt, hvis man er gravid, så er det jo ikke så godt, at man sådan... Eller hvad? Man kan godt gå. Okay, sorry. Hun sidder ikke i en kørestol. Hun sidder ikke i en kørestol. Ja, I må gerne rejse. Nu ringer min mormor sgu. Hun skulle have hjælp til noget Word. Fordi vi kan jo godt se, der er jo forskel. Ja, der er forskel, ja. Du er faktisk ikke. Du har en bump. Der er der en lille bump. Okay, jeg troede, det var sådan helt... Altså, var det 17. uge? Ja, 19. uge, ja. 19. uge. Du har en bump. Jeg troede, det var helt flad. Du har en bump. Må vi se det fra siden også, hvis det er okay? Ja. Flotte De ser maver. begge to fuldstændig realistiske ud. Ja, vitterligt. Jeg kan ikke se... når de står sådan noget, så kan jeg ikke se det. Men den ene er lidt større end den anden, ikke? Men det giver selvfølgelig også mening, fordi Ja, du du er i er 3. trimester. slutningen af 3. trimester og 19. uge. Det er... Okay, men altså for helvede. Hvem er gravid? Hvem er gravid? Hvem lyver over for os lige nu? Gæt med derude. Ved I det? Jeg tror, at hende... Lige nu. Skriv lige ned i kommentaren, Det skal lige skifte kamera over til hvem mig I igen. tror, Så kan jeg forklare det. der er gravid lige nu. Mærker du noget, Katrine, sådan i forhold til væske i fødderne? Mærker du noget der? Jeg tror, hende der, hun er ikke gravid. Jeg tror, hende der, hun er. Hende der, hun kan jo bare godt stå og trykke sin mave fremad, eller sådan noget. Presser? Er der noget udfordrende i hverdagen? Buk dig ned? Er der noget, din kæreste eller mand sådan, tager sig af opgaver i forhold til dig? Altså sådan gør rent, og så det er dejligt. Du bukker dig ikke så meget ned? Nej, jeg har meget sådan for hurtigt ondt i ryggen. For hurtigt ondt i ryggen, okay? Men ellers synes jeg sådan, at det har været... Altså jeg er så selvfølgelig, fordi jeg er så langt henne, at jeg kan mærke det meget, det presser og så videre, men... Skoene strammer? Jamen det synes jeg, ellers så synes jeg faktisk, det er okay, ja. Og tror du kan til at føde før? Har du en fornemmelse af det, eller til termin, eller efter? Hvad skete der med første, og hvad kommer Med til at den ske? første gik jeg 12 dage over, så jeg tænker, det bliver til termin, eller måske efter. Vi er færdige. Vi er færdige. Vi er done. Vi er faktisk done, ja. I er simpelthen, jeg har taget jer med som eksperter. I er forældre. Du har været gravid, og du sidder og siger til mig, at du kan ikke finde ud af, hvem der er gravid her. Ej, jeg har faktisk en fornemmelse. Har du det? Ja, jeg har. Du tænker faktisk, at Eva er gravid. Hvad? Nej. Når du tænker den anden vej rundt. Du tænker nummer 2, altså Katrine, er gravid. Jeg tager en beslutning nu. Ja, tak, Jasmin. Det tænker jeg også. Det kan godt være rundt og kort, men vi skal stemme nu. Jeg synes, I skal starte med at stemme. Okay, hvad? Du kan ikke... Jeg tager en beslutning nu. Jeg synes, I skal stemme. Det var din beslutning, at vi skal stemme. Og vi kan starte. Jeg starter hver gang. Jeg synes, Jasmin skal starte, hvis det skal være fair. Du kan godt, Mika. Du gør det så godt. Jeg kan ikke det. Jeg aner ikke noget om graviditet. Jo, du gør. Katrine, dit digt... Undskyld, Eva. Dit digt rørte mig mest. Der var en lille strejf af patos, der gik ind i mit hjerte. Det er mere min gut feeling, min mavefornemmelse, der siger, at Eva er gravid. Jeg synes, at Evas mave er lidt lille i forhold til, at hun er i uge 19. Men du har... Og jeg ved godt, hun er lille og alt, men jeg ved det godt, men hun er det anden gang forældre. Tredje gang. Men du er jo også, hun er jo også en lidt sådan mindre, ja, hun er meget spinkel, petit person af bygning. Ja, jeg tror bare, jeg tror, hvis jeg skal gå efter min gut feeling, så er det nummer 2. Jeg kan virkelig mærke især Katrines digt. Jeg føler bare virkelig, der er noget heartfelt i det, og jeg føler lidt, at Katrines digt var det bedste. Men så har vi en stemme på hver, og så afgør du det. Sådan. Simpelthen. I har gjort det godt begge to, kan man sige. Ja, altså, jeg har gjort det så godt. Ja, men... Den eneste herinde, som ikke har styr på noget, skal afgøre det. Det lyder sådan noget hårdt, fordi hvis jeg gætter forkert. Men jeg kan faktisk rigtig godt lide, Evas svar. Og den måde, hun sådan kigger på mig med sådan, det der sådan... Jeg elsker virkelig det barn, der kommer. Jeg elsker dig virkelig sådan. Og det synes jeg også, nummer 2 gør. Men det er som om, det er faktisk som om, at hun hviler mere i det. Og sådan lidt, det er sgu, jeg er gravid. Ja. Jeg tror bare, jeg tænker, at Katrine er meget chill. Og det er sådan, jeg vil være. Jeg tror bare, jeg kan se meget for mig selv i Katrine. Min endelige stemme, den kvinde, jeg tror er gravid, det tror jeg er Eva. Er du sikker på det der?
tror jeg. Er du sikker på, at du vil afgøre det sådan? Nej, jo, ja. Er du sikker? Du har sagt det. Okay. Jeg synes, at hun havde sådan virkelig sådan babybum. Ja, jeg forstår. Sådan en lille babybom. Ja. Du er gravid. Nu har du faktisk afgjort det. Jeg har afgjort det. Jeg tror, Men jeg tror, at Jasmin har ret. Det kan du ikke sige. for Det helvede, må du man har ikke stemt. sige. Hvorfor er du så Mig, der stemt, har ret, som hvis du har det gjort? ikke Men Eva, du er gravid. Bare vent, Eva, bare vent. nej, prøv, Tro vi mig, har ret. vi har ret. Hey, vi har ret. Kom nu. Vi har ret. Vi har ret. Tusind tak. Tusind tak. Vi stemmer på, at du er gravid. Jamen, I må gerne komme ind igen. Hvor var I gode. Hold nu op. Vores gravide kvinder. Jeg ved godt, Chas har gættet noget andet end mig og Mika, men jeg tror sgu, vi har den i dag. Den der babybomb, den snyder ikke. Ja, vi har jo alle vores 5 gravide kvinder her, så nu vil jeg gerne bede den rigtige gravide kvinde om at rejse sig op. Hej. Kom nu. Jeg tror, jeg siger Jasmin. Jeg tror stadigvæk, det er... Jeg tror det samme som Jasmin. Der går en fejl her. Jeg er ret sikker på, at Sønder og jeg har ret. De troede lige, at... Det er for noget. Det kan man ikke gøre. Okay, de begynder også bare at rejse sig op. Jeg er sådan, det må I ikke. I må ikke lade som om I er gravide. Nu skal vi bare nu skal vi bare vide, hvem den rigtige gravide er. Ja! Yeah! Sønder, de fucking lille... Jeg tror ikke nu... Sønder. Inviterer mig med i dit program. Jeg er bedre end dig. Jeg har sagt hende der all day. All day, jeg har sagt hende der. Inviter mig med i det der. Jeg sørger for, at vi vinder. Kom nu lidt. Elsønder. Ej, kæft, det er godt. Selvfølgelig har jeg ret. Altså, de skulle have lyttet til mig, de der drenge. Det er mig, der har været gravid, ikke? Hvem var det, der havde ret, hva', drenge? Prøv at høre, vi er sammen om det her, så du har også gættet forkert. Nej, jeg har ikke gættet forkert. Nej, hun har ikke. Hvad snakker han om? Jo, du er sammen med os. Vi er et hold, vi har tabt. Ja, jeg ville have vundet, hvis jeg ikke var sammen med jer. Det siger mere om jer, end det gør. Du skulle da bare have overbevist os om at stemme på Katrine. Hey, tillykke med graviditeten! Ja, tillykke! Tillykke. Og hvordan har du, Eva, fået en babybomb? Det forstår jeg ikke. Jamen, jeg kan da bare lege med mavemusklerne og det der. Man kan da bare puste ud af. Jeg vidste det. Du er sej. Spænd du den ud af? Det kan man ikke gøre, det der bare! Det kan man da. Det ser fuldstændig realistisk ud. Det så virkelig realistisk ud. Må jeg lige se din ballon, eller hvad det er? Er det en ballon? Hvad er det for noget, I er bare for her? Må jeg bare lige sige til 4 andre, hold fast, I var godt forberedt. Ej, jamen jeg er en idiot. Jeg blev ærligt, men det var da du gjorde det der med maven, der var jeg sådan, det er hende. Fordi jeg var sådan, hvordan fanden har Mo fået det til at se så realistisk ud? Kan du følge mig? Det var seriøst det, jeg tænkte. Så jeg var sådan, okay, jamen det er Skud Mo. en uge til, hvad den anden siger, og hvad hun siger til sit barn. Men du kan se, når hun griner, hendes mave, den følger med. Prøv lige at grine. Så jamen, jeg tror sgu på den note, så siger jeg tak til Chas og Mika for at være med i dag som dommer. Og tak til artisterne, og stort tillykke til Katrine, som selvfølgelig har vundet. Ja. Vi ønsker dig en god fødsel. Ja. Skud. Jeg vil bare sige tak, fordi jeg har set med på den her video. Første video med et nyt webcam. Jeg håber, I har lyst med. Husk at trykke på like og subscribe, hvis I vil have flere reaktionsvideoer. Skud. Vi ses bare i næste video. Og 7. Der.